Lad os lige kigge på noget Hugo Mugu. Okay, der er en, der har lavet sin lektie i forhold til thumbnails, kan jeg se her. Nej, sindssyge thumbnails. Ja. Han ser ikke så gammel ud, uden at jeg skal vide noget om det. Vanvittigt. Prøv at se 29k, næsten 30. Hvad snakker du om, at du har brug for et boost? Du har da ikke brug for noget, mand. Hugo, mand, du har styr på det. Jeg føler da, at du er godt på vej her, Hugo. Fede thumbnails. Det her det er jo sådan en klassisk YouTube-kanal. Det er sådan der, den vej, man sådan skal gå, hvis man skal være mainstream. Det ja, uden at vi skal lyde nedladende, fordi nej, det er ikke noget med det, vi gør det jo selv. Akkurat sammen, vi laver. Alle gør det jo så. Ja. Og prøv lige at se her, han har også styr på algoritmen. Video ude hver søndag kl. 12. I dag skal jeg smage 3 forskellige fastelavnsboller i 3 forskellige prisklasser. Første sted, vi skal smage en fastelavnsbolle i Netto til kun 10 kroner. Vi skal smage 3 forskellige fastelavnsboller til 3 forskellige prisklasser. Hugo, det er skide godt. Der er god lyd. Og jeg kunne da overveje sådan teksten der op 10 kroner. Ja, der er også tænkt på det visuelle her, at man lige har gjort 75 kroner til en guldtekst. Hugo Mugu, skud ud til dig. Jeg håber, du rammer 50k.